Jeg har været 14 eller sådan noget. 13-14 år. Jeg havde måske ikke så meget sådan nyt. Både også et gammelt hus. Det der med penge, det var sådan noget en gang imellem, når man bare havde solgt nogle billeder eller fået et legat eller et eller andet. Så var det helt vildt fedt. Fordi ellers så var der ligesom lidt langt imellem pengene. Der kom også nogle perioder, hvor der ikke lige var en udstilling. Og den der kommode, den var sådan fra IKEA. Altså den var ny. Jeg var vant til det der med, så havde man ligesom nogle ting, storebror havde haft tidligere. Fik altid hans gamle cykler og ja. Den lille kommode. Jeg kan huske, at den har jeg fået af min far. Det var lyst fyrretræ. Lakeret. 3-4 skuffer. 2 små skuffer oppe i toppen. 3 eller 4 store skuffer. Og jeg tror nok, at i dag vil jeg ikke synes, den var særlig pæn. Men det synes jeg. Jeg synes, den var rigtig nice. Indtil skrækscenariet, hvor jeg kom hjem fra skole og så. Min far havde limet den sammen med ekspansionslim. Sådan en lim, der bobler op fuldstændig vildt og ligner byggeskum. Og så blev jeg helt vildt ked af det, og synes, jeg havde verdens dummeste far. På det tidspunkt synes jeg, at det fedeste, det var nok normalt. Så. Hopse, min sidste marni, tror jeg. Altså, du ved, jo tættere man kunne komme på det der begreb, der hedder normal, jo federe. Men min far var maler, og det var lidt pinligt at have med til forældremøde. Så havde han sådan pletter på tøjet. Ups, der kom noget. Han er meget poetisk og glad for farver og glad for sådan, den poetiske tilgang til skønhed. Og det har jeg måske nok også arvet fra ham. Og jeg synes, at det er en dejlig ting, når skønhed taler. Så sprøjter det lige ud over det hele med malen. Jeg får sådan lidt en støvet karakter, når den kører tør op.